Det er jo også to meget unge boksere, vi er stået klar i rigtig nu, og det er jo altså en træningskamp, hvor vi er oppe i 84 kilo. Her skal vi i ryghjørnet se fra Viborg Athletic, Alias Rasa. Modstanderen i ryghjørnet har hjælpen PK Limfjord, Mark Stiber. Ja, det er en kampspiller til bokserne her, og det er altså også to niveauboksere, som nu kan få deres første EM-kamp. I ryghjørnet har vi Alias Rasa. Han er 14 år gammel, og jeg har fået visket i ørerne i dag fra Viborg Athletic, at han er et af de store talenter i klubben. Så skal vi give ham en varm hånd i ryghjørnet. Har vi Viborg Athletic, Alias Rasa. Mark, slå det skidt. Skæg noget, Mark. Nu. Kom nu. Kom, Mark. Slå noget. Kom nu, Mark. Venstre, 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 Mark. Venstre. Kom nu, venstre. Kom nu, Mark. Du skal lave lidt. Kæmp dig nu tilbage. Kom nu. Ikke give op fra nu af. Ja, Mark. Bare slå på afstanden. Kom. Slå nu. Kom lidt til, Elias. Slå nu noget, Mark. Slå nu. Kom igen, Mark. Slå. Slå. Begge hænder, Mark. Kom nu. Jeg kan godt slå dig ved. Mark, slå nu. Op. Box. Op. En stor hånd til bokserne. Jeg synes, vi skal have en stor hånd til dem, der arbejder meget i det. Og det gør en i hvert fald også Michael Blokjørne, som jo er 12 år gammel. Så 12 år gammel. Så skal vi
blive rigtig spændende at følge hans videre fremtid. Skal vi lige en varm hånd til vores forsøg i godt navne. RBK for Mark Skipper. Tredje og sidste. Så Mark, så er det nu, ikke også? Bare prøv noget. Sådan, det er rigtigt. Kom nu. Kom nu, Mark. 1, 2. Mark, kom nu. Slå nu bare på afstand. Tusind tak for 3 flotte omgange her fra de 2 motorsportere i denne træningskamp. Og tak for at var klar til at have den hen. Og ligesom den foregående træningskamp, så er det jo en vinder her. Det er jo også mod begge 2. Så det skal blive dejligt, og vi er begge 2 i bare hånden og helt andre op. Og lad os få den hen til Armlederen. Tak for en rigtig god kamp, og vinderne af begge 2. Elias Assalle, Igor Hugo, og Mark Skipper og BK Igor. Tusind tak for en god kamp. Og inden vi holder en cirka 15 minutters pause, så skal vi nu se 2 piger i ringen her og en lille øjeblik. Så er vi klar med stævnens fjerde kamp. Kampen med Jørgen Hammer set godt som efter, og vi skal her se en kamp i vindernes bantamvægt, og det er en U19-kamp. I ryggenhjørnet har vi fra Diva Klub, Louise André. Modstanderen i blåt hjørne, RBK Tour, Henriette Birk Hansen. Kom så. Første omgang. Stop. Stop. Kan du få lys på? Ja, det skal vi have en fælles licens. Det er ikke svært at få til mørke. Og det er lige svært at se på. Så er det jo, at vi snart får ud for navnet. I må slukke kaffemaskinen. Kom der gang. Nej. Vi skal lige have et stævneleder til stress til en anden sejr, så vi kan få styr på det. Vi kan få et lys.
fået lys overfor her. Og det vi overfører ud, det er altså en gang i badsomvægt i uge 19. Her har vi faktisk 2 debutanter i landet. Så i rødhjørne har vi altså en 18-årig debutant fra Give AK, skal vi bare hånd, Louise Arfesale. Og pigerne bokser i øvrigt 3 gange 2 minutter. Rigtig fri. Anden omgang. Så hopper du til siden. Der skulle du højre med. Højre ben med også. Højre ben op. Højre ben. Rundt om. Siden. Siden. Rundt om. Også. 1, 2, 3 ud. Højre med dig. Højre med. Du skal ikke tøve. Kom ind på hende. Ind på hende. Ind på hende. Og så væk. Ind på hende igen, når du er klar. Ja, så hårdt til pigerne her. Vi har jo også en debutant i blåhjørne. Hun er jævnaldrende med sin modstander, det vil altså sige 18 år gammel. Jeg synes, vi skal give en stor hånd i blåhjørne. Armin på de store. Jennifer med Hansen. Tredje og sidste omgang. Nu hænger jeg det, og du kan ikke spærge den. Kom ind i stedet for. Kig på hende en, ja. Til siden, hænger jeg det. Ikke baglæns. Hvis ikke du slår for hende, så er det til siden. Ikke baglæns. Kom højre hånd. Følger dig bare. Ja, godt. Kig på hende.
Slå, Røg! Ikke bolden hele tiden, så slå den. Slå nu! Ej, stå hen igen. Slå nu! Slå nu! Kom op med hænderne. Så højre, når han kommer. Stop! Og når vi gør det, så kommer afgørelsen i den her, altså landskampen i 19 vinder med rygstoren 20-9 i rødhjørnet fra Ida Henrik Louise Kasselsarne. Så har vi fået bokserne i ringen til denne U15-kamp i et fluevægt. Her skal vi i rødhjørnet se fra Grænsted Athletic Niki Møller. Modstanderen Jeppe Benedikte Åkjærhen i blot hjørnet fra BK Info Sultan Kastraya. Første omgang. Og bokserne herinde får så 3 gange halvandet minut, den ene af dem i rødhjørnet, han er 13 år gammel, og han bokser i aften sin 4. Skal vi ikke give ham en varm hånd her i Åkjærhen i rødhjørnet fra Grænsted Athletic Niki Møller.
fortjent kapsætter til bokserne her. Vores bokser i blåkjørende er 12 år gammel. Han har faktisk allerede bokset 6